Bymuren, den er lang. 7 kilometer. 4-5 kilometer. Jeg er ikke god til matematik, men jeg tror nok, den er 200 meter. Bymuren. Det ved jeg ikke. Den er vel 500-700 meter. Det vidste jeg ikke, der gjorde. Fordi der kom rigtig mange fremmedarbejdere hertil. Jeg tror, det er fordi, vi vil prøve at bygge ud af. Nå jo, det er fordi, det er sådan et ordentligt landbrugssted, ikke? Er det ikke det? Og så fjerner alt foran og alle de der andre ting, og så bygger de et gymnasium og sådan noget. De skal være lidt mere byagtige, ikke? Selvom de ikke er. Ja. Der er rigtig mange kurder her. Fordi at der kom der mange indvandrere, det ved jeg ikke. Køge Bugt. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Er det ikke en det ved jeg ikke, en sø? Hvad for noget? Køge Bugtplanen. Aldrig hørt om den. Pas. Hvad? Køge Bugtplanen. I don't know. Det ved vi ikke, det var bare en bugt. Altså sådan nogle her. Tommelfinger. Pegefinger. Lakkefinger. Det må være... Skal jeg lige se mig om. Med pegefinger, tror jeg. Så må det være tommelfingeren. Avedøre, altså som by og det sociale miljø. Thumbs up. Ja. Og 1, 2... Det er bare den bedste by. Ja. Nej, sådan her. Rødder kommer først. Sådan her. Det mangler noget, synes jeg. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Jeg tror, det hele er bare sat sammen i en stor klump. Det er som sagt en lille by, alle kender hinanden, men du ved, der er altid nogen, som skal ødelægge det for de andre. Jeg ved, jeg er ikke perfekt, men det er et dejligt sted.